Vi har over 75 års erfaring i at lave nødstrømsanlæg, generatoranlæg. De starter vi i princippet med i omkring 1950'erne. Tillid, det er et nøgleord ved PM Energi, og vi vil gerne fremstå som en troværdig samarbejdspartner over for vores kunder, og vi tager ansvar for de opgaver, de lægger hos os, og vi får dem udført med stor akkuratesse og får det overdraget, sådan at kunden han får et rigtig godt og funktionelt projekt. Vi er rigtig stolte af det, vi går og laver, og vi har en rigtig god kultur her. Og vi er gode til at samarbejde dels mellem vores kollegaer og også på tværs af vores afdelinger, så vi har et fantastisk godt samarbejde her. Vi håndterer sådan set alle typer opgaver inden for servicering og reparation af nødstrømsanlæg. Hvad end der er omkring et nødstrømsanlæg, det klarer vi. Der gør vi alt, hvad vi kan for ligesom at være hurtigt fremme. Vi har 5 mand, der sidder ved telefonerne hver eneste dag og er klar til at tage imod opkald fra kunderne. Vi gør alt, hvad vi kan for at få kunderne over på en serviceaftale. Fordi på den måde, så kan vi være med til at hjælpe kunden med egentlig at sørge for, at han ikke skal tænke på noget omkring hans nødstrømsanlæg. Jamen, typiske arbejdsdage ved PM Energi, de findes ikke rigtigt. Det er meget kundespecifikke løsninger, vi laver. Sådan lidt klichéagtigt, så kan man sige, at der er aldrig 2 dage, der er ens, men det er meget specielle løsninger, vi laver til den enkelte kunde. Hybridanlæg eller BESS-anlæg, det er det seneste skud på stammen med PM Energi. Og det er batterianlæg, som vi kan bruge til at lagre energi fra enten generatoranlæg eller fra solceller. Hos PM Energi har vi meget fokus på kvalitet og miljø. Derfor er det naturligvis vigtigt for os at være ISO 9001 og 14001 certificeret. Det er igen for at højne kvaliteten og have fokus på miljøet og lave den langtidsholdbare løsning også for kunden.